Første vinter i København. Dette er min historie om min første vinter i Danmark. Følg mig på min rejse og lær mange ord og udtryk om vinter og jul. God fornøjelse. Jeg står på Københavns Hovedbanegård og indånder kold morgenluft. Det er min første vinter i Danmark, og jeg er spændt. Himlen er grå, men byen virker venlig og levende. Foran bygningen glitrer fint sne på trappetrinene. Jeg trækker mit tykke halstørklæde højere op over hagen. Dagens første nye ord er halstørklæde. Et halstørklæde holder halsen varm. Måske bruger du også et halstørklæde om vinteren. Jeg hører høje fløjtesignaler fra tog og skridt fra mange rejsende. Alligevel føler jeg ro i den kolde luft. Jeg køber en kaffe og ser dampen stige over koppen. Damp betyder varm tåge, der stiger op. Så lærer jeg snart et nyt ord. Tåge. Nu forlader jeg stationen og træder ud på gaden. En let vind blæser og fører sne hen over asfalten. Til venstre ser jeg et skilt mod Christiansborg. Jeg følger pilen, for jeg vil se berømte steder. For toget er lidt glat, så jeg går langsomt. Ordet glat beskriver en jævn, glidende overflade. Forsigtighed er vigtig, så man ikke falder. Jeg hører fjerne kirkeklokker og mærker min næse kildre. Koldt, men smukt, tænker jeg stille. Efter 10 minutter når jeg Slotsholmen. Christiansborg ligger foran mig, stort og pyntet med lys. Gyldne stjerner hænger på grantræer ved indgangen. Jeg tager et foto og øver ordet stjerne. En stjerne funkler på himlen eller som pynt. Vintersolen viser sig kort og forsvinder så igen. Jeg ånder ud, og en lille sky af damp ses foran mit ansigt. Det ser sjovt ud, næsten som små skyer. Jeg husker ordet sky. Nu drejer jeg ned mod Slotsholmskanalen, den kendte kanal. Vandet virker mørkt og roligt denne vinterdag. Der flyder endnu ikke is, men luften er frisk. Jeg tager kort mine handsker af og mærker straks kulden. Rimfrost er frossen fugt på overflader. Ved bredden står få mennesker, men alle ser tilfredse ud. Et par tager billeder, et barn kaster små sten i vandet. Jeg hører også stille musik fra en gademusikant. Han spiller julesang på en lille guitar. Melodien minder mig om min barndom. Jeg kaster en mønt i hans hat og siger tak. Han smiler og ønsker mig glædelige højtider. Højtider er særlige dage, for eksempel jul. Jeg gentager de nye ord stille. Jeg beslutter at besøge et julemarked senere. Først vil jeg dog finde mit logi. Det ligger ikke langt, kun 2 S-togsstationer væk. Jeg køber en billet i automaten. Ordet billet er let at huske, næsten som på engelsk. Automaten viser mig prisen og retningen. Jeg stiger på toget og sætter mig ved vinduet. Ruden er kold, men sædet er varmt. Jeg ser lys suse forbi og øver stille udtale. Udtale betyder, hvordan man former ord. Efter få minutter står jeg igen udenfor. Gaden foran mit logi er rolig og ren. Jeg dufter frisk bagværk fra et nært bageri. Måske smager jeg i morgen en berliner. Nu tjekker jeg ind og stiller min kuffert. Jeg åbner vinduet og lader kold luft komme ind. København byder mig velkommen med vinterfrisk luft og stille lyde. Jeg føler mig velkommen og fuld af lyst til at lære. I morgen begynder eventyret for alvor, men første indtryk begejstrer allerede. Jeg lukker øjnene og tænker på de nye ord. Halstørklæde, sne, vind, stjerne, rimfrost, sådan lyder min dag. Jeg er klar til flere opdagelser i det kolde København. Vinterbyen. Jeg vågner tidligt og ser tynde isblomster på ruden. De skinner i det første lys. Udenfor ligger frisk pudersne, helt fin og hvid. Jeg tager mine tykke uldsokker på. Ordet sok kender du måske allerede. En uldsok er særlig varm. Derefter griber jeg min hue. En hue dækker hovedet og beskytter ørerne. Jeg griner, fordi huen har små kvaster.
Færdig klædt går jeg ned ad trappen og dufter kaffe fra køkkenet. Verden tilbyder mig en hurtig morgenmad. Jeg tager en bolle med ost og en varm te. Te hjælper godt mod kolde hænder. Jeg takker venligt og starter dagen. Foran huset knaser sneen under mine støvler. Støvler er høje sko, ofte af læder eller stærkt stof. De holder fødderne tørre. Jeg går til metroens stoppested. Metroen kommer til tiden, og jeg stiger ind. Gennem ruden ser jeg Rundetårn i det fjerne. Den ligner i dag en sølvnål i den grå himmel. Et ældre par sidder ved siden af mig og taler stille om gaver. Jeg lytter nøje og lærer ordet gave. En gave gør mennesker glade. Efter 10 minutter stiger jeg af på Rådhuspladsen. Her er meget liv trods kulde. Børn løber grinende over pladsen. Voksne drikker varm kaffe. Over mit hoved spænder en lyskæde. Det er mange små lamper, der lyser sammen. Jeg ser boder med nødder, chokolade og farvede lys. Duften af brændte mandler fylder luften. Mandler er en slags nød, sød og sprød. Jeg går videre til julemarkedet ved Københavns Rådhus. Musik lyder fra skjulte højttalere. Et kor synger glade jul. Jeg bliver stående og lytter. Melodien lyder fredelig og varm. Jeg får gåsehud på armene. Den første båd sælger gløgg. Gløgg er varm vin med kanel, nelliker og appelsin. Jeg bestiller et krus og holder det med begge hænder. Kruset er af tyk keramik, så varmen bliver. Jeg puster forsigtigt og tager en lille slurk. Den smager sødt og krydret. Mit ansigt bliver straks varmt. Ved siden af bestiller en turist en ristet pølse. En pølse er en lang fars, ofte af svinekød. Den grilles og spises med sennep. Jeg lugter røgen fra grillen. Længere bagved ser jeg en lille karrusel. Børn sidder på farverige træheste og griner. Ordet karrusel beskriver et rundt forlystelsesapparat. Lysene drejer hurtigt, og musik spiller til. Jeg tager fotos og øver ordet rund. Pludselig begynder små snefnu at falde. Jeg mærker dem på min næse. Fnu er bitte små dele af sne. Himlen ser nu lysere ud. Jeg strammer mit halstørklæde og går videre mod havnefronten. Træerne bærer lyskæder helt ud i grenene. Vandet virker sort i aftenlyset. En kanalbåd glider langsomt forbi, oplyst som et flydende juletræ. Jeg vinker til passagererne. Ved rækværket standser jeg kort og hvisker nye ord stille. Hue, støvler, gløgg, karusel, gave. Jeg laver små sætninger dertil. For eksempel, jeg bærer en hue, eller en gave giver glæde. Denne øvelse hjælper min hukommelse. Mens jeg spiser, tænker jeg på venner derhjemme. I morgen vil jeg sende dem billeder. Før jeg går, køber jeg en lille træengel. Den passer godt i min lomme. Med den forlader jeg markedet tilfreds. Vintermagi. Tidligt i dag forlader jeg mit logi med en klar plan. Jeg vil besøge Nationalmuseet på Slotsholmen og lære nye vinterord. Vejen skinner efter frisk salt, der er strøget mod is. Vejsalt beskytter mod glatte flader. Jeg lugter den salte duft og husker ordet vejsalt. Ved indgangen til S-toget køber jeg en varm kringle. Den er sprød og blød på samme tid, perfekt til kolde fingre. I toget dukker vinduet af min ånde. Dukker betyder, at vand bliver små dråber på glas. Jeg tegner et hjerte i togen og smiler. På Nørreport stiger jeg af. Den grønne kuppel på Marmorkirken bærer et fint snelag som flormelis. Jeg går over en bro mod Slotsholmen. Vinden blæser stærkere, så jeg tager hætten op. En hætte beskytter hovedet mod kold vind. Foran Nationalmuseet hænger en stor adventskrans med røde sløjfer. Advent er tiden før jul. Jeg tæller lysene. 1, 2, 3, 4. En guide fortæller om gamle templer, og jeg lytter kort. Mens jeg lytter, fryser mine tæer lidt, for stengulvet er iskoldt. Jeg bevæger fødderne for at holde varmen. Inde på museet er temperaturen behagelig. Jeg afleverer min frakke i garderoben.
Garderobe er stedet til jakker og frakker. Udstillingen fascinerer mig, men jeg fokuserer stadig på sprog. Et skilt beskriver vinteren i det gamle Babylon. Jeg læser langsomt og øver ord som korn eller handel. Efter en time bliver jeg sulten. Caféen tilbyder cremet græskarsuppe. Suppe passer perfekt til kolde dage. Jeg bestiller en skål og dufter muskat og peber. Ved nabobordet øver en studerende gloser. Vi taler kort. Han anbefaler spillet By Land Flod til lange vinteraftener. Vi griner begge højt. Udenfor er det nu mørkt. Lygterne spejler sig i det våde brosten. Brosten kan blive glatte, når de er våde. Jeg slentrer mod Nyboder og ser gamle gule huse med varme vinduer. Røg stiger fra en skorsten op i den klare nattehimmel. På broen holder isskiver kanalen i bevægelse. Vandet knækker stille, når skiverne mødes. Mit daglige ritual venter allerede. I min notesbog samler jeg alle nye ord og laver korte sætninger. Hætten beskytter mig. Saltning gør stier sikre. Så lærer jeg hurtigt. Tilfreds lægger jeg bogen væk og går mod stationen. Et sidste blik viser Marmorkirken i gyldent lys. Jeg trækker vejret dybt. Kold luft fylder mine lunger, men hjertet forbliver varmt. Jeg tænker på at besøge den lille havfrue i sne i morgen. Tanken gør mig glad. Ved stationen sælger en lille kiosk honninghjerter. Honningkage er krydret kage med honning og krydderier. Jeg køber et hjerte med teksten Velkommen til København. Sælgeren ønsker mig en god aften og smiler. En højttalerstemme annoncerer forsinkelse på grund af is på sporene. Jeg bruger pausen til lette strækøvelser og holder varmen. Snart ruller toget ind. Jeg sætter mig ved siden af en ældre dame med mange poser. Hun fortæller, at hun lige har bagt julekager. Julekager er små søde småkager. Hendes frakke dufter af kanel og vanilje, og jeg bliver sulten. Da vi stiger af, ønsker jeg hende glædelige højtider. København viser sig venlig, selv om natten. Jeg lukker døren til mit logi og føler træthed og glæde på samme tid. En spændende vinterdag slutter, men min lærerrejse er kun lige begyndt. Jeg drømmer allerede om nye eventyr i det frostklare København i morgen tidlig. I drømmen ser jeg lyskæder, glitrende snefnug og mig selv på skøjter foran rådhuset. I morgen skal drømmen blive virkelighed, fordi mit mod vokser for hvert skridt. Amalienborg Slotte. Jeg vågner tidligt og ser frisk sne på bilerne udenfor. I dag vil jeg besøge Amalienborg Slot i vinterlys. Jeg tager termobukser, sweater, frakke, halstørklæde og handsker på. Luften i gangen føles som iskoldt vand. Foran huset skraber ejeren sne væk fra trinene. Han nikker venligt og siger godmorgen. Jeg svarer hilsenen og tramper mod busstoppet. Bussen er forsinket, men inde er der dejligt varmt. Gennem ruden ser jeg snedækkede cykler og tomme udendørs caféer. Efter kort tur står jeg på Slotspladsen. Amalienborg hæver sig stolt, omgivet af hvid jord. Gyldne lamper fremhæver søjlerne og skaber varmt lys. Turister tager billeder, mens fine fnu falder stille. Jeg taler med en familie fra Spanien om vejret. Sammen lærer vi ordet kulde og griner af røde næser. En gademusikant spiller trompet og bærer julemøsse med klokker. Musikken lyder klar, næsten krystalklar i frostluften. Jeg kaster en mønt, siger tak og går videre. Bag slottet begynder den brede kongens have med sneklædte stier. Jeg træder ind i parken og hører knasende skridt overalt. En løber passerer, helt iklædt reflekterende vintertøj. Jeg beundrer hans energi denne kolde morgen. På en bænk sidder en ældre mand og fodrer spurve. Han bærer pelshue og tykt uldtæppe over knæene. Jeg hilser, og vi taler kort om fugle om vinteren. Derefter går jeg til den lille frosne dam midt i parken. Der er i dag en officiel skøjtebane på isen.
Farverige højttalere spiller pop, og lyskæder omkranser spejlglasset. Jeg leger skøjter ved en lille træbåd. Skøjter er støvler med klinger til at glide på is. Jeg spænder dem fast og tager de første skridt. Først vakler jeg, men snart finder jeg god rytme. Kold vind stryger over mit ansigt, men jeg ler højt. Ved siden af kører børn i farverige hjelme modigt små cirkler. En højttaler giver sikkerhedsråd, for eksempel hold afstand. Efter en halv time brænder mine lægge behageligt. Jeg forlader banen og gnider hænder foran varmelampen. Ejeren tilbyder varm kakao med flødeskum. Jeg tager et krus, smager chokolade og føler straks varme. Mens jeg drikker, noterer jeg nye ord på min mobil. Klinger, varmelampe, pelshue. Sådan vokser mit ordforråd videre. Jeg sætter mig på en træstup og ser solnedgangen. Himlen bliver rosa, orange og til sidst violet over hvide flader. Farverne spejler sig i rolig is og ser magiske ud. Jeg ånder dybt og føler taknemmelighed for dette øjeblik. Langsomt vender jeg tilbage til slottet, nu i aftenlys. Monumentet gløder gyldent, og snekrystaller danser i gadelygter. En gruppe studerende synger Jingle Bells og samler penge til hjemløse. Jeg smider småmønter i boksen og stemmer kort i. Derefter går jeg til den nærliggende metrostation på Kongens Nytorv. Perronen er fyldt, men alle virker rolige og glade. 2 børn viser stolt deres nye lysende snebolde af skum. Jeg taler med deres mor om sikker vinterbeklædning. Hun anbefaler mig varme indlægssåler til lange byture. Toget ankommer, og vi stiger på sammen. Under turen bladrer jeg gennem dagens fotos. Mit hjerte slår hurtigere, fordi hvert billede giver ny energi. På min station siger jeg farvel og ønsker glædelig jul. Udenfor dufter der af gran, for en blomsterhandler sælger kranse. Jeg køber en lille kvist og putter den i lommen. Den dufter skønt og minder mig om skovture hjemme. Tilbage på logiet skriver jeg dagbog i skæret fra stearinlys. Mit første julemarked. Næste morgen begynder med stille sne foran mit lille vindue. Jeg planlægger i dag et besøg på Frederiksborg Slot og dets julemarked. Efter en hurtig portion grødtammer, der jeg ekstra varmt tøj og vinterstøvler på. Bussen kører roligt. Indeni dukker ruderne af den fugtige ånde. Ved endestationen glitrer slottet som en sukkerkrystal i solen. En guide fortæller kort historien om kong Christian den 4. Jeg forstår hvert andet ord, men hans bevægelser hjælper mig med at fatte det. Det nye læringsord er residens, et gammelt ord for kongeligt hjem. Jeg gentager stille residens, så det bliver i hovedet. Foran slottet dufter det af vanilje, kanel og friskristede nødder. Markedet er farverigt, trods kold luft fuld af glade stemmer og musik. Jeg prøver en æbleskive med syltetøj, dejligt sprød og sød. Æbleskive er et godt ord til dit ordforråd, tænker jeg. En bod sælger håndlavet keramikkrus med blå snefnu-mønstre. Jeg køber 1. Det vil senere varme min te i logiet. Pludselig begynder et lille blæseorkester traditionelle sange. Folk klapper ivrigt. Jeg nynner med og mærker fællesskabet midt i den froste december. Orkesterlederen råber glædelig adventstid. Et udtryk, jeg gerne gentager. Mellem lanterner står en træpyramide. Dens vinger drejer langsomt. Stearinflammer driver bevægelsen. Et fysisk vidunder for barneøjne. Jeg fotograferer pyramiden og lærer ordet vindhjul. Meget spændende. Sneen falder tættere, derfor søger jeg læ i gløggbåden med tag. Sælgeren hælder rød gløgg og spørger, om jeg vil have kanelstang. Jeg nikker. Stangen flyder snart som en lille træbro. Den første slurk varmer straks hals og mave, et lille fyrværkeri. Ved siden af snakker et par om nytårsaften i København.
Jeg lytter og lærer ordet fyrværkeri til årets slutning. Vi skåler med krus, selvom vi lige har mødt hinanden her. Denne åbenhed imponerer mig. København føles mere og mere hjertelig. Et lille kor begynder foran slotsfacaden. Stemmer svæver gennem natteluften. De synger højt fra træets grønne top, min personlige yndlingssang. Gåsehud prikker på mine arme, men kulden mærker jeg knap. Jeg drejer mig langsomt, ser lysende boder, grinende ansigter, faldende fnug. Dette øjeblik føles som et postkort, næsten uvirkeligt smukt. Jeg noterer nye ord. Pyramide, vindhjul, adventstid, æbleskive, fyrværkeri. Derefter laver jeg eksempelsætninger for at huske dem bedre. For eksempel, i advent spiser jeg gerne æbleskiver foran slottet. Eller et fyrværkeri byder det nye år velkommen og bringer farverigt lys. Pladsen tømmes langsomt. Mange gæster tager hjem eller til hotellet. Jeg vælger en aftentur langs slotsmuren. Lygter kaster gyldent lys på den friske sne. Alt virker roligt. Min ånde maler skyer, som straks forsvinder i vinden. Jeg nyder stilheden efter markedets glade mylder. Et snerydningskøretøj kører forbi. Dets lys blinker blåt og orange. Det nye ord her er snerydningskøretøj. Ret langt, men let at forstå. Jeg siger det langsomt stavelse for stavelse, til det sidder fast. Til sidst når jeg busstoppet. Køreplanen viser 10 minutters ventetid. Jeg hopper let på stedet for ikke at fryse. I bussen skriver jeg et kort resumé i min dagbog. Min motivation vokser, for hvert nyt ord åbner en dør. Gadelamper glider forbi, mens bussen stille ruller over broen. Jeg ser den mørke sø nedenunder, den bærer små isskiver. En passager nyser og griner. Vi ønsker ham god bedring på dansk. Så øver jeg også høflighed. En vigtig del af hvert sprog. Ved min station siger chaufføren farvel med et venligt hej hej. Jeg svejer smilende, stiger af og hører sneen knase under skoene. Afsked. Jeg vågner på vinterens sidste morgen i København. Luften i værelset er kølig, men behagelig. Gennem vinduet ser jeg dansende snef nu. Dagen føles stille og højtadelig. Jeg vælger en afskedstur langs havneløbet. Efter te og brød forlader jeg lokeret. Mine sko knaser højt i den friske sne. Byen virker fredelig, næsten drømmende i morgenlyset. Jeg krydser en lille bro og vinker til mågerne. Vandet nedenunder spejler grå himmel og farvede lys. Ved bredden stiller jeg mig under en gammel lampe. Jeg åbner min notesbog til sidste ordrunde. Først skriver jeg V-udtryk. Sne, is, vind, rimfrost. Derefter kommer tøj. Halstørklæde, hue, handske, støvle. Jeg læser hvert ord højt og banker rytmen. Denne lille teknik hjælper min hukommelse meget. Nu tænker jeg på søde dufte fra markeder. Jeg noterer gløgg, mandel, honningkage, æbleskive, kakao. Min mave knurrer straks ved disse lækre tanker. Kanalen sender kølig luft, så jeg løfter tørklædet. Foran mig dukker pludselig det historiske Nyhavn op. Små farvede huse bærer glitrende istapper som smykker. Jeg går ind i en café for at varme hænder. Baristaen hilser mig med et lystigt godmorgen. Jeg bestiller en café latte og en smørcroissant. Mens jeg venter, tænker jeg over mine fremskridt. For en uge siden kendte jeg få vinterord. Nu føler jeg mig tryggere og taler modigere. Kaffen kommer, damp stiger og tegner spiraler. Jeg indånder aromaen og takker venligt. I baggrunden spiller en stille julesang på dansk. Jeg prøver at synge med, melodien er velkendt. Derefter åbner jeg sidste side i hæftet. Her skriver jeg en lille opgave til dig. Find 5 nye ord fra dette kapitel. Lav derefter en kort sætning med hvert ord. Sig sætningerne højt, træk vejret roligt, nyd lyden. Denne øvelse styrker viden og udtale.
Jeg drikker færdig og lægger mønter på tallerkenen. Udenfor er sneen stoppet. Himlen viser blå striber. Jeg går videre mod hovedbanegården for hjemrejsen. Undervejs gentager jeg sig stille alle vigtige udtryk. Venner hjemme vil undre sig over min fremgang. På stationen køber jeg en sidste souvenir, en magnet. Den viser Nyhavn i Snevejer. Jeg smiler, fordi billedet samler min rejse. Højtalerne annoncerer mit tog mod vest. Før jeg stiger på, indånder jeg dyb vinterluft fra København. Den føles kold, klar og alligevel indbydende. Jeg hvisker stille, tak København, på gensyn. I kupéen finder jeg en rolig vinduesplads. Snedækkede landskaber glider forbi som sort-hvide film. Jeg hviler hovedet mod den kolde rude. Minder danser som fnug i vinden. Hver erindring bærer et nyt dansk ord i sig. Det gør mig både glad og stolt. Snart falder øjnene i. Varme fylder vognen. Lige før søvn laver jeg en plan. Jeg vil vende tilbage, måske til foråret med blomster. Men denne vinter bliver for altid i hjertet. Til slut giver jeg dig 2 refleksionsspørgsmål. Første spørgsmål. Hvilken duft begejstrede dig i dag? Andet spørgsmål. Hvilket ord bruger du igen i morgen? Skriv din svar ned, måske allerede nu. Så slutter vores fælles rejse gennem vinterlige København. Tak for din lydhørhed og din læring sammen med mig. Bliv nysgerrig, øv dagligt, glæd dig over hver opdagelse. Jeg ønsker dig varme tanker i kolde dage. Måske mødes vi en dag igen her. Indtil da. Glædelige højtider og held med danskstudierne. Farvel og god rejse, min kære lærerven. Slut på historien, men start på nye samtaler.